Hej, så viser jeg lige, hvordan man kan ændre og slette elementer. Gør ned her på min Group 1. Så her har jeg lavet den her registrering, der hedder nye registreringer. Og over til højre får jeg nogle muligheder. Tilladelser. Om det skal redigeres, om det skal slettes. Det samme kunne jeg også gøre, hvis jeg nu markerer den her og går op i handlinger. Kan jeg også få nogle flere muligheder. Kopiere, flytte, slet. Så nu prøver jeg lige at slette den. Sikker på, at det vil slettes? Ja, tak. Slet. Så er den væk. Den anden ting, jeg lige vil vise, det er oppe her i farvedashboardet. Her har vi tilsvarende muligheder. Man kan ændre på dem. Indstillinger. Hvad er overskriften? Hvor mange elementer skal der vides? Det er det, der er noget af det, der er særligt lige præcis for den her blok. Tilsvarende har de andre blokker forskellige muligheder. Herover har jeg lavet en afstemning. Vi kan gå ind og redigere den. Hvad skal den hedde? Spørgsmål. Hvor meget skal der vises? OK. Og det er selvfølgelig også muligt at slette elementer. Ups. Det, at man sletter dem, betyder bare, at man ikke viser dem her. Så kan vi tilføje herop med vores lille tandhjul herop. Indstillinger. Der er der også mulighed for at tilføje nye indholdsblokke.